Du siger så. Ja. Hur många sidor? Der er 3 sider. 3 sidor. Et dokument på 3 sider. Okej. Prøv lige at scrolle ned igennem den. Ja. Oh. Ja, det er bare sådan 3 sider. Ja. Mm. 14, 15, 16. Deromkring. Okej. Och så klickar vi på uppsättning Ja, kanske? så har vi jo eller? opsætning. Der har vi vores forsendelsestype, som bestemmer standardopsætning, eller opsætningen for den pågældende Okej. forsendelse, duplex, simplex, farve, Ja. valg. Och det är ett val som varje user kan göra. Ja, det kan være Og taget det på er et forhånd. valg, som en superbruger kan gøre. Så det här är, du är inloggad som superuser. Nej, Nej. der er en, der er i en anden portal, opretter forsendelsestyperne, som du så bruger herover. Okej. Så Ja. det er nogle standarder. Normalt vil der måske være 2, måske kun én, der hedder dyr, billig. Altså, så er der farve på, og det er A-post, og der er en billig, der hedder sort-hvid, langsom B-post. Ja. Så slutbrugeren kan vælge mellem 3 måder at gøre det på. Nu er der lidt flere. Så er der kanalvalg, man kan tvinge den til brev, Ja. eller du kan vælge, hvis der er oplysninger, så sendes den til digital post, altså e-boks, hvis ikke, så til brev. Så er der poster, hvis den er tilladt i opsætningen, så kan du vælge parameter, simplex, duplex, farve, kuverttype, postkategori. Om adressen ligger fel, har du möjlighet att ändra den inne här direkt? Tyck, tyck, tyck. Den skal stå der. För det går i den nya. Ja. Om, Men det har vi ikke ønsket at skulle gøre. Vi har simpelthen sagt, Nej, at men man kunderne- flyttar adressen. Ligger adressen här så tar du tag i adressen och drar den in till rutan. Ja, Så men du ändrar inte... Måske. Altså, vi må bare ikke kunne sende den, uden adressen er rigtig. Ej, men det må vi erkende. Det er en af de ting, vi selv har ønsket, at kunden selv skal tage ansvar for. Ja. Så er der bilagene. Är det möjligt att skicka dokumentet om adressen ligger utanför? Kan du fortfarande skicka? Jo, det kan du da Eller godt. ja. Kan du? Ja. Den høster det bare ikke. Systemet säger inte stopp, korrigera adressen. Nej, Nej, den kan ikke vide, om adressen er korrekt. Den vil stoppe, hvis ikke der er nogen adresse. hvis ikke der er en adresse, det er noget andet, men den... Men, hvis Men om du det är for text, eksempel- om det är text. Ja, om det er tekst, Så tager den det så som tager en den det adresse. alligevel. Og man kan også forestille sig, at man måske havde skrevet adressen med for mange linjer, så den nederste linje ikke bliver læst, så tager den det også stadigvæk. Okay. Men det er derfor, den der visuelle rode, altså markering af høstområdet, den bliver angivet. Ja? Der er 2 faktorer, vi vil have oplyst. Den første er landekode. Vi vil vide, hvilket land vi sender til. Det skal være med. Og derudover, hvis det er Danmark, så skal vi bruge et postnummer. Ja, just det. Det är samma i Sverige. Nu la du till en bilaga. Ja, 2 Två bilagor. typer, et PDF-bilag og et URL-bilag. Et URL-bilag er på administrationsportalen en link, Okej. som man kan angive, som man bagefter har et bibliotek, man kan vælge fra. Så Det er ekstern bibliotek. Ja. Men det vigtige her er jo Kan at du, se, kan at du brevet- se nu hela... Nej. Nej. Det vigtige er at se her, at brevet er stadigvæk Ja, kun exakt. 3 sider langt, til trods for, at du har vedhæftet bilag. Men om du klickar på pdf-en där då? Der PDF. kommer også kun hovedet i dokument. Og der er det her, hvor vi gerne vil have, at for det første man kunne se, at antallet af sider blev udvidet, og nummer 2, at man kunne se, gå ind og klikke på PDF og se hele dokumentet. Der er faktisk kunder, der efterspørger at kunne skrive en kopi ud lokalt på deres fysiske printer. Selvom de sender det gennem vores, vil de også gerne have en kopi.
Det vill vi gerne give den. Då tappar man också lite av funktionaliteten med att skicka det digitalt. Ja, Alltså, det er rigtigt. om man nu alltid går och skriver ut och skickar. Men, Nej, men det er ikke for arkiv. Jeg tror, hvis vi taler om arkiv, så vil de måske gerne kunne trykke på PDF-knappen for at kunne gemme det digitalt på eget arkiv. Men hvis nu, at du sidder med en kunde på kontoret, så har du måske brug for at udlevere nogle elementer allerede der. Ja. Det kan man. nej, altså bilagene mangler jo i den tilfælde. Altså, når vi ønsker at lave et udskrift af, hvad du ser, så får du ikke bilag. Det er en væsentlig problem for os, fordi logisk set, så siger vi, at du skal godkende det der, det er det, der kommer i kuverten. Og det er dit ansvar, det er det rigtige, der kommer i kuverten. Ja. Men vi kan ikke se, hvad der kommer i kuverten her. Nej, jag förstår problemet. Och den, jag kan stänga av.